Hej og velkommen til Social Kompassets vejledningsvideoer. Denne gang opret et tilbud. Når du er logget ind med din bruger, kan du oprette et tilbud ved at klikke på knappen Opret tilbud øverst til højre i menubjælken. Her vil du nu blive sendt videre til oprettelsesproceduren, hvor du skal for eksempel angive tilbudsinformationer, informationer om målgruppen, kategoriseringen, placeringen for dit tilbud med videre. Under tilbudsinformationer skal du udfylde rubrikkerne og give læseren en forståelse af, hvad tilbuddet indebærer. Tilbudets navn. Her behøver du ikke bruge foreningens navn, men blot en catchy titel. En kort beskrivelse. Det er ligesom her, du fanger læseren som det første. Så en lille appetitvækker til dit tilbud. Så kommer vi til en lidt mere detaljeret beskrivelse af tilbuddet. Det er her, du kan gå i dybden med, hvad dit tilbud tilbyder, hvad tilbuddet kan bidrage med til deltageren. Du kan også linke til jeres hjemmeside i det her rubrik. Formål og målgruppe. Som det første skal du angive, hvilken aldersgruppe dit tilbud primært henvender sig til. Her anbefaler vi, at aldersgruppen angives så præcis som muligt af hensyn til tilbudets søgbarhed i portalen. Dernæst skal du vælge formål med tilbuddet. Her skal du vælge den eller de omstændigheder, som tilbuddet relaterer sig til. Du kan vælge op til 3 overkategorier. Herunder kan du målrette via relevante underkategorier. Du kan se, at jeg har valgt børneliv og ungeliv, og ensomhed og fællesskaber. Mit tilbud er også en del af familieliv, og her kommer der så yderligere nogle forskellige undergrupper. Aktivitetstyper. Det her er kategorisering, hvor du har mulighed for bedst at beskrive tilbuddet. Så for eksempel, hvis tilbuddet handler om støtte til skoleelever, kan du krydse lektiehjælp af, eller mentorordning. Mit tilbud vil gå ind under fritidsaktiviteter, kursusoplysning og undervisning, sociale aktiviteter og netværk. Kontaktinformationer og adresser. Udfyld felterne her med kontaktinformationer på den person, der står for tilbuddet. Her kan du også angive et link til tilbudets hjemmeside. Dernæst skal du angive, hvor tilbuddet er placeret, om det er lokalt, virtuelt eller fysisk. Hvis dit tilbud befinder sig som et virtuelt tilbud, man kan tilgå uanset hvor i landet man er, så siger du online i hele landet. Så vil det blive vist i alle lokale portaler. Hvis dit tilbud ikke er landsdækkende, så skal du vælge på bestemte adresser, / i bestemte kommuner. Hvis tilbuddet så ikke har en fast adresse, men for eksempel er online, så krydser du af her i vores tilbud har ingen fast adresse, / er online i hele kommunen, hvor du så vælger, hvad for en kommune det handler om. Hvis dit tilbud nu har en fysisk adresse, så indskriver du adressen her. Er dit tilbud i flere kommuner, skal du tilføje flere geografiske placeringer. Og det gør du ved at trykke på tilføj grafisk placering. Øvrige informationer. Her angiver du navnet på foreningen eller organisationen, der har tilbuddet. Du kan yderligere indsætte link til jeres sociale medier. Logo / billede. Nu kan du vælge et logo eller et billede, der skal ledsage dit tilbud.
Når du uploader et billede, bekræfter du ligeledes, at du har ret til at benytte billedet offentligt i forbindelse med jeres tilbud. Hvis I mangler frivillige til jeres tilbud, kan du udfylde denne her boks med information om, hvad man får ud af at være frivillig hos jer, og hvilke krav og forventninger I har til jeres frivillige. Feltet vil kun blive vist, hvis indholdet er udfyldt. Nu skal du så vælge, om opslaget skal publiceres, eller om den blot skal være en klage for nu. Hvis du trykker ja, aktiver tilbuddet, når aktiveringsdatoen er nået, skal du indgive, hvad for en dato du gerne vil have det til at starte fra, og en eventuel slutdato. Så er du klar til at trykke gem tilbud. Nu afventer tilbuddet blot en godkendelse ved din lokaladministrator.